Nu skal vi til et nummer, der hedder Glorious. Det er Andrea Martini. Og hvis nu du husker tilbage, jeg tror, vi er 8 år tilbage i Sverige, der var der en fyr, der hed Andreas Jonsson, som lavede et pophit, der hed Glorious. Det er pludselig nok det, der er blevet brugt. Vokalen er i hvert fald blevet samlet ind i nummeret her. Det fungerer altså godt. Jeg er i hvert fald rigtig glad for sådan en lille gennytter på nummeret Glorious, altså Andreas Jonsson. Her er Andrea Martini.
vist roligt sige. Glorious her. Det er André Martini, der lavede nummeret, og det kan være, du kender den der sang, det der sangstykke, der er i Glorious-biden. Det er Andreas Jonsson, en svensk sanger, som lavede det nummer og udgav det i 90'erne. Det er så blevet samlet til nummeret her. Du kan måske godt mærke, at tempoet er relativt højt allerede i forhold til, hvad det plejer at være i Unge Bunker. Det er måske, fordi jeg er en lille smule distortion påvirket. Jeg har spillet rimelig hårdt de sidste par dage, så det bliver der altså også her op mod nyhederne, op mod, vi skal have Kenton Slash Demon, og så derefter Swedish House Mafia mixes igennem æderen til dem.